Nej. Nej. Hej YouTube, som plejer, så er jeg med. Og i dag skal vi prøve noget lidt specielt. Og i dag skal vi prøve noget specielt, som vi lige skal finde. Det er i hvert fald ikke den gule, det kan jeg lige så godt se. Heller ikke den, heller ikke den, heller ikke den, heller ikke den. Heller det den her, drenge. Så må det. Ja. Det er den her. Drenge, vi er op til. Ja, det er den creative. Det er vi creative. Vi ser om vi har det godt. Ja, jeg har i hvert fald et plot, og de gigantiske. TPR til dig. Med TPR til dig. Jacob, et C. Plot med at CA, men min er der meget mindre. Tænk på bare TVA til mig. Bare TPA til mig, ved I ikke? Jeg gør det. Nu har jeg skrevet det, Oliver. Jeg har skrevet det. Okay, Kat, du skal også TPA. Jamen, vi har også en anden en, som vi kan bruge til det her. Jo, jeg kan godt smadre. Der er nogen, der... Når jeg tog til en gang, så skulle vi jo at Jacob, så kom vi til at adde den forkerte kat. Jeg har nok opdaget det. Er det hvad? Ja, og jeg har allerede et lille hus, som kunne være vores hus til når vi er i Kroatien. Bare sig til, Kat. LD. Så. Prøv at se, om vi kan smadre her. Jeg kan godt. Godt, så beholder vi. Okay. Nej, derude. Vi kan lige... Som I kan se, så skal vi have lavet... Som I kan se, har vi en gigantisk plot her, som vi kan bruge til næste ting. Vi har masser af plots. Vi har nemlig et plot tilbage, som jeg kan få med. Det vil vise jer. Det er huset, så det er ikke... En IP. Nede i den der. Og vi håber, at hvad skal gøres? At hvad? Hvad håber vi? Han glemte jeg at sige. Hvad er det, vi håber, Jacob? Prøv at gå med mig herude. Hold nu kæft, Kasper. Nu kan jeg ikke smadre. Eller kan jeg ikke smadre mere. Oliver, jeg kan ikke smadre mere. Hvad med nu? Nu, ja. Prøv nu til at holde, du kommer et nice sted hen. Nej, jeg kan stadig ikke smadre. Så er der noget galt. Cap. Ja, lige noget galt. Jeg er så nødt til at
Vi bliver altså nødt til at sige bye bye.